så har jeg været badet og blevet barberet. Det trængte jeg også til, så det bliver jeg altså også nødt til at få ordnet sådan noget. Så, men jeg vil gerne, det gider jeg ikke sidde og klikke nu her 150 gange. Jeg er lige ved at bade, så jeg kommer også hurtigt til at fryse efter jeg bade. Jeg kan også lige lægge og tørre kvarter 20 minutter. Så jeg vil lige lægge i, jeg gider ikke at tænde mest lys, fordi jeg ligger og ser Netflix. Jeg ligger og ser Star Trek. Så jeg skal lige pusse mine briller, de er så blevet fedtet. Hvis jeg beklager meget af det video, det er sådan noget mørkt og gråt video der, men det er sådan, er det i min lejlighed. Mørkt og gråt og koldt. Nu har jeg barberet mig, så nu kan man ikke se, at jeg har gråt skæg også og sådan noget. Jeg har sådan en grå kedelig fleece-trøje bil ind. Den skal jeg ikke have på lige nu, fordi jeg har lige været badet og har det varmt. Jeg skal lige tørre. Så vil jeg lige hoppe i seng sådan her. Så når jeg tørrer sådan noget, så vil jeg tage den der fleece-trøje på igen. Om 20 minutter så. Så det er også mandag. Ifølge min madplan skal jeg også lave varm mad i dag. Så skal jeg prøve at holde mig til min madplan. Jeg har lavet mad fredag, og mandag den 27. her. Jeg skal lige strege fredag. Så jeg skal købe en masse løg. Man må strege 3 store løg, og så bare hælde en dåse tun oveni. Jeg har alle de der dåse tun, der ligger der simpelthen nærmest 10 måneder. Så. Så må tage de der dåser tun op. Jeg har smidt 2 dåser. Må tage dem op. Og så jeg kan se dem her, som hælder stege nogle løg. Stege 3 store løg. Så det skal vi ikke nu, men lad os bare tage dem frem. Jeg købte der billige løg 2 kilo. 2 kilo for 10 kroner eller sådan. Og så en dåse 2 ovenpå. Så det skal vi ikke nu. Vi skal ikke spise nu, og så skal vi koge ris. Så man ikke nu selvfølgelig. Og tallerken og det hele. Klokken er meget hurtigt bliver klokken 3 og sådan noget, fordi tiden den er super sted for mig, selvom der ikke sker noget som helst der. Tiden er super sted her. Så nu er vi ved at gøre klar til at lave aftensmad. Salt og vægge og alt det der. Så, men ikke nu. Skulle have noget at drikke her. Så jeg kan godt lige lægge et kvarter 20 minutter og lige tørre, inden jeg skal sidde og uploade. Så vil jeg uploade det her om 20 minutter eller sådan. Nej, jeg skal bade mindst 2 gange om ugen og lige have rent undertøj og t-shirt på. Eller kommer ikke til at fungere. Jeg har også børstet tænder og sådan noget nu. Så nej, det er bare sådan mørkt, og så bliver om et par timer, så er der så helt sort i min lejlighed, så er der jo helt mørkt der. Nu kan jeg komme til min seng igen lidt. Det er plastikposer, skal ikke ligge her. Lad os lægge dem ud. Så nu er jeg kommet i bade, og jeg er kommet igennem weekenden. Jeg har spist alt for meget og chips og slik, alt for mange kalorier i weekenden. Men til gengæld, jeg har ikke været fuld. Jeg har ikke haft sådan en druk weekend. Jeg begyndte at ryge igen og drukket 2.000 kroner op eller sådan. Så lad os fortsætte med det så lang tid som muligt her. Jeg holder mig alkoholfri. Inden det går helt, jeg har heller ikke pakket færdigt, nu skal også mit lejlighed skal pakkes ned, og det kan jeg ikke, hvis jeg begynder at fuld en gang om ugen.
for alle de der. Jeg synes set, der skal tænke på at få pakket de der andre sandblade ned. Så hvad vi gør, skal have nogle flere kasser. Jeg vil lige skrive en liste. Men det kan jeg lave en anden video, jeg skal skrive de der navne og de der bokser. Jeg skal lige finde dem på Jysk. Så er faktisk meget god størrelse de der. Det er så til tøj, det er ikke til blad, de bliver for tunge. Men det vil være god nok til tøj. Så tror jeg, jeg skal have to mere de der, men de koster så 200, to mere dem. Og to og sådan nogle der næste gang. Men det vil også blive nærmest 500-600 kroner og sådan noget. Og så 100 kroner benzin, så det er så hurtigt og 600 kroner. Men det kan godt være lige, at jeg skulle bruge penge til det i marts måned. Men nu vil jeg lige lægge og tørre mig her.